Var jeg på rette spor med det der healing pattern? Ja, det var det. Nå, jeg synes bare ikke, man havde tid nok, før den sådan kom tilbage. Selvom jeg stillede mig helt henne ved den. Ja. Men det hedder... Ja, du har tid nok. Men det havde jeg bare overhovedet ikke. Er det fordi, jeg var for langsom om at gøre? Oh my god, det her... Jeg er fuldstændig perfekt verdensmester til det her spil. Det er helt vildt. Okay, vi kører. Det er rigtig godt. Det er rigtig godt. Det er rigtig godt. Jeg ved ikke, hvorfor det var Ditlev, han rigtig gerne ville introducere mig til den der Sisters of Battle. Om det bare var fordi, holy fucking awesome boss. Ja, det er... Og jeg kan godt fornemme, at jeg skadede 3 gange mit nail art, fordi den tager 4 nail arts normalt her. Hits. Ja. Og... Ja. Nail hits. Wait, det vil sige, at jeg kan one-shot dem her med Vengeful Spirits, right? Ja, det burde du kunne. Det plejer i hvert fald kun at tage 3 hits. Oh my god, hvorfor landte jeg der? Okay, jeg kan faktisk ikke bruge Vengeful Spirit, mens jeg confronter min soul. Jeg tror, så laver den spell selv. Bare lidt delayed. Okay, forsøg nummer... Hvad er vi oppe på? Mindst 2. Jeg har ikke talt. Forsøg nummer mindst 2, okay? Ja. Jeg tror, det er nummer 6 forsøg eller sådan noget. Ja. Og det går super godt fra start af. Og jeg burde måske have healet der. Hvor stor hitbox har den lige, når den laver det der? Og jeg misser så mange opportunities for at heal. Lækkert. Bruh. Nej, så failede jeg mit heal. Fordi hvis man bevæger sig imens, så virker det ikke. Ja. Ej, det går super godt det her. Yeah! Okay, jeg har fundet healing pattern. Det er rigtig godt. Nej, nu har jeg brugt alt mit soul. Kan man godt heal, når der er 2 af dem? Ja, det kan man nok godt. Hvis man... ikke er... En pattern igen. Men ja. Okay. I det mindste har jeg fundet healing pattern, når der kun er 1. Ja. Jeg går ud fra, at patternet stadig er på, når de laver det der attack. Okay, jeg tror, jeg har dem. Måske. Lad os bare sige, at det var forsøg nummer 6. Det vil sige, at næste gang så er det forsøg nummer 7. Ja. Jeg tror ikke er helt galt. Wow, jeg behøver ikke engang at gøre det der, som jeg har gjort alle de andre gange. Jeg ved, om min soul lige har ladet mig være. Oh my god. De er altså virkelig irriterende, når der er flere af dem. Okay, nu har jeg den. Kom så. Hitless. You go. Jeg er klar til Abs Radiance Limit. Vi får også lavet noget seriøst skade fra start af. Med nogle Vengeful Spirits. Altså det... Okay, nu må hun snart være færdig.
Like, hvor meget skade har jeg ikke lige gjort? Det er ikke tæt. Okay, der. Og det var hitless. Det var hitless. Igen. Okay. Okay. Vi kører den hitless hele vejen igennem. Den er næsten nemmere at undvige, når man lige har lært den, fordi man har meget mere tid til at opdage, hvor høj den er. Man kan jo bare stå stille, og så er det ret obvious, om man skal hoppe eller ej. I modsætning til den anden, hvor du instantly skal reagere. Og fuck, lige ved siden af hinanden. Det er lidt irriterende. Du skal ikke sige, at de alle tre kommer på en gang, vel? Okay, nu skal jeg lige tilbage en fokus, altså. Jeg har ikke tid til at bruge Vengeful Spirit, fordi så kommer jeg helt sikkert til at rydde ud af min rytme. Oh my god, det er irriterende, når de spawner ved siden af hinanden. Hvad? Ja. Nogle gange så spawner det ikke lidt nedenunder, men så kan du ikke se det. Fuck, hvad nederen? Nej. Nu skal vi lige skifte rytme igen. Jamen, hun må da også snart være færdig. Yes! Var det forsøg 7? Det tror jeg. Wow! Jeg er fucking awesome. Let's go!